Nej, dødsboer køber jeg ikke, frue. Nej, heller ikke, hvis jeg får dem forærende. Prøv en anden. Det gør ikke spor. Farvel, frue. Nå, unge mand, har du så tænkt over mit forslag? Jamen, er du slet ikke en af de friske? Jeg fejler sgu ikke noget. Men jeg er slet ikke til sådan noget, du. Og det ved dine nye venner også godt. Du kan få et sted at sove og noget at spise, indtil du finder noget andet og bedre. Men i min seng, det kommer du ikke. Hvad siger du til det? Jamen, skal jeg slet ikke yde noget? Jo da. Først går du ind, og så ringer du hjem. Når du har gjort det, så ordner du dit glas derovre efter mærker og størrelse. Min mor, hun er sgu ligeglad. Jamen, det er jeg ikke. Afsted med dig. Ind og ring til din mor. Hej, drenge. Hej, vi. Nå, det. Det ser sgu godt ud. Nå, Mester Tygo. Var der det her hængende? Ej, må jeg godt? Det er dit værelse. Hvor? Pas lige på, at der ikke falder over den der. Hvordan går det derinde? Helt fint. Godnat. Hvad havde du egentlig tænkt dig? Der mangler en sko her, kan jeg se. Den har du ikke. Jeg ved jo ikke, hvad man kan få for sådan noget. Hvornår kommer Hartvig igen? Han kommer først sent. Nok ikke før i nat. Men, skal vi sige 500 kroner? Jeg havde nu altså tænkt mig et par tusind. Jeg har læst i en avis. Prøv at høre, du kan få 700. Så tager jeg også din kuffert med. Mere vil Hartvig altså heller ikke give. Tror du ikke? Jamen, så vent og se. 700 og ikke en øre mere. OK. Hvad? Sover du ikke? Sig mig, det er vel ikke varmt, det her? Nej, det tror jeg ikke. Der er kvitteringer det i. Prøv at se. Det var fantastisk, Nick. Det var som pokker. Wow. Sig mig, har du pas? Pas. Ja, du får brug for et pas. For vi skal ned på legetøjsmessen i Frankfurt med det her. Sig mig, hvad står der? 4731. 4731. 1250 D-mark. Og D-mark står i 384,5. Ja. Det er jo... det er knap 5.000. Og det er kun for lokomotivet. Du har virkelig en fin næse for det her, Nick. Jeg tror altså lige at ringe hjem til mor og fortælle, ikke? Nu?